Aldrig nogensinde grine så meget helt vildt. Det var præcis det, der skete. Det var hen til den anden. Okay, du kommer pis på min hånd. Hvor stort det griner nu. Seriøst, vi skulle have senere det andet sted. Det var det ene fordi det var faktisk virtuelt. Altså, det var rimelig langt. Har du fået dine ski på? Nej, jeg kan ikke. Prøv sådan at hamre den ned så. Hvem har varme hænder? Vil I ikke lige hurtigt bare lige... Fik du et styr? Hvem har varme hænder? Styrtede du? Ja. Jeg synes, jeg havde et klip, hvor du stod sådan her. Shit. Okay, hvem? Hvor irriterende, mand! Så stop med op til, hvem har varme hænder. Okay.